Det er tirsdag morgen i Ishøj Bycenter, og nu går dørene op til biblioteket, der venter prominente gæster. Borgmester, kommunaldirektør, to byrådsmedlemmer og to arkitekter er kommet for at bedømme bibliotekets arkitektur. Og så er der så lavet nede for inden der, det er jo virkelig benyttet. Det er blevet tid til en ny omgang arkitekturpris. I løbet af dagen skal bedømmelseskomiteen besøge 7 steder i Ishøj, som er indstillet til prisen. Der er både pladser, familiehuse, en børnehave og indretningsarkitektur på dagens program. Og over en frokost skal de beslutte sig for, hvem der skal løbe af med æren og prisen. Biblioteket er indstillet til prisen for sin nye indretning. Her mødes lånerne af et rum, som ikke kun er tænkt til at opbevare bøger, men et socialt sted med oplevelser og andre mennesker, hvor man har lyst til at sætte sig med et blad og en kop kaffe fra den nyindkøbte kaffeautomat. Næste indstillet bygning er børnehuset Elverhøj i Ishøj Landsby. Det er en helt ny bygning med plads til 136 vuggestuebørn og børnehavebørn. Ja, og der bliver ikke taget hensyn til, om de besøgende er fine arkitekter eller en borgmester. De skal også gå med de blå sutsko. Huset er bygget som et fuldmuret hus. Det er en traditionel byggemetode, som efter sigende skulle være ret dyr, men som har vist sig at kunne betale sig rent økonomisk. Og selvom børnene i dag var inde, så byder udearealerne på udfordring for både små og lidt større børn. I Ishøj Landsby var 2 familiehuse indstillet. Her ser vi det ene, Ishøj Bygade 52, hvor familien Hansen bor. Ejeren har selv sat det i stand. Han er jo også byens tømmermester. Byggeriet er indstillet for at tilføje landsbyen en arkitektonisk nyfortolkning, der signalerer kvalitetsbevidsthed, sans for detaljerne og ønsket om at gøre en god figur. Lidt længere nede ad gaden og ud mod markerne bor Jens Dam. Hans far viste komiteen rundt. Sønneke har bygget huset op efter en brand, og farmand får snart sit eget anneks at bo i. Huset er bygget som en kopi af et traditionelt bindingsværkshus. Måske ikke nyskabende byggeri, men det illustrerer en nostalgisk tilgang til indpasning af nybyggeri i et landsbymiljø. Vejlovparkens udearealer er også indstillet. Boligen er også udenfor, har landskabsarkitekt Charlotte Skibsted sagt, og det er lykkedes at finde og fremhæve særpræg, så det er nemt at se, hvor man bor og hører til. Klydens plads i Ishøj Centrum er blevet en lille perle. Overdækningen af pladsen med det skråtstillede ovale tag er med til at markere pladsen som et såkaldt art point. Klyden mangler dog. Den er på vej, ligesom Bamses venner kan se frem til udendørsservering. Sidste indstillet arkitekturperle er vandkulturbåden, som er rammen om både vinterbader og motionister, der kan få sig et bad og en svedetur i sauna. Og så var der ellers tid til at spise frokost og diskutere dagens oplevelser. Det kan få en renaissance. Ja. Det får det også med det her, bare i etaper, ikke? Det er der noget at bygge videre på. Det tror jeg også, vi vil gøre. Og selvom vi ikke kan afsløre, hvem der vinder årets pris, så kan vi godt fortælle, at der var rørende enighed ved bordet, ligesom frokosten smagte de fleste efter en lang formiddag i arkitekturens og hinandens selskab.